sammen, og velkommen til den her video. I dag der er en ny video her på min kanal, og i dag der skal vi lave, er det rigtigt? Og ja, vi stiller 5 hver. Hvis det bliver for let, så stiller vi mere. Og i må undskylde, det blæser en lille smule, men det er fordi vi er i Danmark. Jeg starter med at sige en, så siger han en, og så siger jeg bum bum bum, indtil vi har sagt 5 hver. Jeg starter med at stille den første. Det er rigtigt, at en gang da jeg var på skiferie, og vi stod på pisten med vores venner, og så sagde jeg til min onkel, at fordi vi altid sagde til hinanden, at vi var bedste venner, så græd jeg, fordi at jeg sagde, at jeg ikke kunne komme ned af den, og sagde til min onkel, at vi ikke var bedste venner længere. Er det rigtigt? Nej. Det er det! Okay. Ja. Er det rigtigt, at jeg har fanget en tun? Ikke rigtigt. Jo, det er det. Pest, man. Er det rigtigt, at når jeg børster tænder, så lader jeg bare tandpastaen stå ud af munden? Ja, det har jeg set. Det er ikke rigtigt! Det er rigtigt, at jeg har prøvet 10 meter ved dem. Det er rigtigt. Nej, jeg har kun prøvet 20,5 meter ved dem. Er det rigtigt? Da jeg var til fest i går, så mig og min bedste ven, vi lavede ligesom, vi lavede sådan en ninja. Er det rigtigt? Ja. Så det der, det er dit tredje? Ja. Siger bare det tredje. 4. Nej, vi siger bare det tredje. Er det rigtigt, at min yndlings danske YouTuber er Madsen Gaming? Det er rigtigt, for det har du engang sagt til mig. Nej, det er Armin. Vi lavede om til, at vi lavede 10, fordi ellers blev videoen for kort, kan vi se på det hele. Så, men ja, min fjerde, er det rigtigt, kommer her. Er det rigtigt, at Panda er min yndlingssang? Nej. Det er forkert! Nej, det er det. Jo, det er. Ellers ville du ikke have tænkt over. Panda er min yndlingssang. Godt. Den fjerde er det rigtigt, og så 1-0 sammen. Er det rigtigt, at min gamle kat, den jeg ikke har mere, blev væk i 4 år? Så var der nogen, der ringede til os og sagde, at de havde fundet den. Og så var der en dame, der ville have den, og så måtte vi ikke få den igen. Det er forkert. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt, at jeg vinterbader. Ja, det er det. Det er forkert! Jeg vinterbader ikke! Det er rigtigt, at jeg har 483 følgere på Instagram. Det er forkert. Nej. Så kommer man i mobil. 384. Vi henter lige så det er rigtigt. Ja, jeg ved ikke helt, om I kan se det, men det kan I ikke. Men han har 489, og han har kun så mange følgere, fordi han følger 1000. Bare sådan rent. Alle mine fans. Ja. Men det står 1-1 nu. Nej, jeg har jo, to. Fordi jeg har 2. Nej, du har ikke. Jo, jeg har gættet 2. Med hvad? Du har kun gættet den der med mig og mine venner var ninja jeg går. Så det står 1-1 efter. Det står 1-1 efter, efter de første 5. Så nu stiller vi de næste 5, og Silla starter. Er det rigtigt, at min storebror, han er verdens 9. bedste til kendama? Det er rigtigt. Ja. Yes, man. Storebror, Danmarks bedste i kendama. Den bedste i kendama. Fordi verdens bedste, han er fra Danmark. Og ja, det er rimelig sindssygt. Ja, okay. Og så min 6. Er det rigtigt? Eller er det sandt, hedder det. No. Jeg har engang haft en kanin, og så da vi skulle, så inden at vi skulle i Tivoli, var den kommet ud af den spur, og da vi kom hjem igen, var den der ikke mere, og så har vi ikke fundet den siden. Nej. Det er rigtigt! Yes! Du har haft en kanin? Ja, Candyfloss. Ja. Nå, jo. Nå, så er det din tur. Okay. At min mors mor, a.k.a. min mormor, er faldet ned af sine trapper, så hun ikke kan gå. Det er ikke sandt! Jo! Nej! Okay, det er min 7. Er det sandt? Det står 2-2, ikke? Nej, det står 2-1 til mig. Nå. Men det er min 7. Er det sandt? Rigtigt, at min far gerne ville have, at jeg skulle hedde noget andet end Valdemar til at starte med. Ja. Det er forkert! Nej, det er rigtigt, det er rigtigt. Nå, ja, din 8. er det. Ja, det er rigtigt, at i går pakkede jeg en 87 rated tot. På din egen PlayStation? Nej. På Daniels. Nej, jeg brugte alle jeres penge på Foodcraft. Det er forkert. Ja. Yes! Det skal sige, at han var hjemme hos en af vores venner i går, som bor lige heroppe. Og han sagde til mig tidligere, at de brugte alle deres penge på Foodcraft, så dumt.
Fuck, man. Det her det er så min 8. Er det rigtigt, at jeg er blevet kåret som enten årets kammerat eller årets spiller i vores klub i år? Fuck. Det gjorde jeg ikke. Okay. Er det rigtigt, at min kat har født 36 unger? Det er rigtigt. Nej, den har født 37. Nej, det er rigtigt, at når vi spiller kamp, så spiller jeg med nummer 11. Nej. Nej, du spiller med 22. Nej, jeg spiller med 9, men jeg er fin. Næste. Hvis jeg gætter rigtigt nu, så vinder jeg så. Kom. Yes, mand. Så. Okay. Er det rigtigt, at jeg har lavet en dobbelt backflip på trampolin? Det er fuldstændig rigtigt. Nej. Jo, det er. Nej. Det er det jo. Ikke dobbelt. Du snyder. Dobbelt? Okay. Det har jeg aldrig gjort. Mit yndlingslandshold er det rigtigt, at nej, vi tager den lige op. Hallo, det er... Ja, jeg ved det godt. Hvad er mit yndlingslandshold? Du skal bare sige, hvad for et det er, og hvis du så ikke siger, hvad for et det er, så får du ikke rigtigt. Jeg ved, det er ikke Danmark. Det er Chile. Fuck, det er rigtigt. Okay. Hvis han startede, så hvis jeg gætter forkert nu, så... Hvad er mit yndlingshold af alle hold i hele verden? Det er en af det. Nej, 3 valgmuligheder. Den er pisse Okay. svær. Basel, FCK eller Manchester City? Basel? Ja. Ej, hvad fuck? Ej, du skal sige, hvad for en liga det er i. Nej, det behøver jeg jo ikke. Ja, jeg er også virkelig meget, mand. Jamen, det er jo ikke... Bare hvilket hold, Mm. der er mit yndlings. Basel, FCK eller Manchester City? Det er Basel. Nej. Jeg siger Basel. Du sagde, nej, det er Manchester City. Det man siger først er Nej, jeg siger Manchester City, så vi går videre. Okay, det er rigtigt. Ja. Er Jamie Vardy min yndlingsfodboldspiller? Nej. Det er Sanchez. Ingen svarer forkert. Det rigtige svar er Harry Kane. Det er jo rigtigt, at min storebror ikke kan løbe. Det er rigtigt, fordi da jeg var hjemme hos dig forleden, der stod han på mål, fordi han ikke kunne løbe, så det er rigtigt. Ja. Jeg vinder challenges! Nej, jeg har jo en til chance. Det var det samme som før. Jeg vinder den her challenge, så Nej. Silas han taber. Kan du ikke huske? Så Kan du ikke huske det? kan jeg ikke huske hvad. Der hvor jeg også gav din, og det var afgjort, men så skulle du også have din tur. Jamen, det var jo dig, der startede den her challenge. Det var dig, der startede, så jeg har jo vundet. Så jeg vinder den her challenge, vi cutter lige indtil vi har fundet straffen. Fuck, jeg er egentlig syg til det her. Men vi vil gerne indenfor. Vi vil gerne indenfor i dag. Hallo i huset. Og så er vi tilbage, og straffen det blev simpelthen noget senere på budget. Diego, jeg hader det. Men han får bare lidt i munden, så bare åbn din mund. Ikke meget. Nej. Nej. Det der, det er fair. Du må ikke spille ud. Sæt dig. Men ja, imens Silas sidder og brækker sig, så kan jeg slutte videoen af. Husk at like, subscribe, følg mig på Musical, Instagram og alle de der sociale medier. Det ligger nede i beskrivelsen. Og så like for mere Silas, og så er jeg igen at sige en